Så blev det i dag den 4. december, og i dag der skal vi simpelthen have den her, hvad hedder den, Duvel, eller Døvel, som den nok vil hedde på jysk. En lille belgisk stærk øl, vi skal have fat i. Ikke en, jeg som sådan, skal ikke lige bruge den i dag. Ikke lige en øl, jeg som sådan kender sådan fuldstændig, men altså det skulle være en ganske udmærket lyd, der var i den. Men altså det skulle være en stærk ind på 8,5%, og ellers så tænker jeg, det er en fin lys pilsnerøl, vi har fået fat i her. Der er et fint skum her, står egentlig rigtig fint i glasset også. Flasken er jo ikke så stor, men altså jeg tænker, der er i hvert fald effekten, den får man nok at mærke, hvis der er med en, man drikker mange af. Jeg kan ikke lige helt se, om der er noget vitamin i bunden af den, men vi fik da godt nok en skummer i dag, må man sige. Vi prøver lige stille og roligt at hælde lidt mere op her, for at se, om vi ikke kan få det til at lægge sig en lille bitte smule. For ellers så bliver det godt nok lidt en sej omgang, jeg skal igennem her, må jeg nok sige, men det går nok alt sammen. Nej, som sagt, så er det jo en belgisk øl, vi skal have fat i. Og bryggeriet, som bærer navnet også, Døvel Bryggeri, tror jeg nok det skal udtales, ligger i den flamske del af Belgien. Så vi er nede i, vi er faktisk lige lidt syd for Antwerpen og lidt nord for Bruxelles. Så det er sådan, det vil ikke sige, det er ikke lige skellet mellem Flandern og Vallonien, men det er tæt ved. Så det, der kan man jo så passende tage ned på ferie, eller hvad man nu skal dernede. Ja. Den bliver jo godt nok ved med at skumme den her, så jeg ved ikke rigtig, hvor længe jeg kan trække den med at bare sidde her og snakke. Men det er jo heller ikke det, vi er kommet for. Vi er jo faktisk kommet for at skulle smage på noget øl. Eller det er i hvert fald derfor, jeg sidder herinde, og jeg håber også, det er derfor, I kigger med. Men altså, den er der faktisk egentlig ret livlig i glasset her, det må jeg sige. Som I nok kan se, det er ikke verdens største flaske, den her. Det er sådan en lille en her. Men altså, der er jo ikke andet at gøre, end at vi simpelthen bare må lige sidde og vente lidt. Så jeg tænker egentlig bare lige, vi tager os lige en lille pause. Simpelthen. Vi tager sgu da lige en lille pause ind midt i det hele. Så er jeg tilbage fra pause igen. Det er ikke fordi, der er sket det helt vildt, mens vi har været væk her, men jeg tænker, at vi bliver simpelthen bare nødt til at kaste os ud i det, så det må jo være brist eller bære, som man siger, så skål til jer derude. Ja, det er en stærk pilsner, vi har fået fat i her. Simpelthen så stærk, at den smager lige en mundfuld mere. Der får man altså noget humle for pengene her, det må man sige. Den er tilpas humlebitter. Har egentlig også en god humlet eftersmag. Så det er faktisk egentlig, altså hvis man skal sammenligne med noget sådan lidt hen af noget der vi kan finde her i Danmark, og så alligevel ikke helt, så er vi faktisk lidt hen af en Høg og Beyer på en eller anden måde fra Hancock. Jeg vil så sige, dog knap så humlet som Høg og Beyer, så den har faktisk, altså der er noget mere. Jamen der er faktisk jeg synes faktisk den her, der er lidt mere sødme i den her, det kan jeg godt sige. Og som man kan se, den har jo en god krop, den står fint i glasset, altså lidt grumse alligevel af en pilsner type at være. Men altså det her høje skum her, det har der sådan tilnærmelsesvis lagt sig nu, men det er jo ikke, altså sådan helt væk er det ikke, men altså jeg tror nu alligevel er godt lige, at vi kan få det sidste fra flasken med, uden at der sker noget ved det. Jeg siger der, så kommer det jo bare igen, altså det er jo da helt. Men sådan er det jo så spændende en gang imellem, at man får enten en skummer eller en, der ikke gør noget som helst.
Men altså, nu prøver vi lige at tage lige det værste af det, lige skumme fløden her. Prøv at se, om vi ikke kan få det sidste med, og det kan jeg simpelthen ikke lige nu. Men en tilpas rigtig god belgisk øl. Sådan en lille fætter her, jeg tænker, den vil stå rigtig godt til frokostbord sådan generelt. Sådan en helt klassisk omgang. Hvad hedder det? En helt klassisk omgang smørbrød for eksempel. Så, men vi skal jo ligesom have den her bedømt lidt på tavlen også. For den skal jo i hvert fald også have sin plads. Vi er i hvert fald i den lyse ende. Og vi er faktisk også sådan her i den let bitre ende. Men jeg synes alligevel ikke, det er jo ikke ligesom i går, det var jo helt nede. Så jeg tror faktisk, at jeg vil lige sætte den herop. Og sådan her nede på ODE, den har faktisk egentlig en god ODE-faktor, det vil jeg sige. Så vi er i hvert fald oppe i den gode ende heroppe. Jeg tror faktisk sådan lige, at vi kan godt lige snige os lidt op over her. Det tror jeg egentlig, det vil være en god placering til den her. Netop fordi, at den stadigvæk er lidt bitter, men alligevel også har en god sødme i sig selv. Så det tror jeg, det er der, vi ender i dag. Så jo, det er vist det, vi har at sige om dagens øl i dag. Og så tænker jeg bare ikke, der er så faldt mig et andet end at sige skål til jer derude, og så håber jeg, at vi ses igen i morgen. Så god aften til jer, og nyd den, så længe den var. Tak for i aften.